Vil du være med? Nogle gange advarende, så tror jeg, at det er godt. Det er så i kasse med en ung migræn der. Ja, det ser sådan Vi mangler en fotograf, faktisk. Ja, elefantunge. Elefantunge, ja. Ja. Og der er mad op i den. Ja. Og for de skal lære arbejde lidt, selvfølgelig, ellers det går ikke. Det er lige så vældig, det er det. Fuldstændig nørde rundt. Så. Det er det næste, den slagte. Ja, den skulle jeg også have med. Det tror jeg, den vil gøre. Den popper her ned for mig. Den har hængt sådan en bilring op. Ja. Det kan godt blive sådan en lille lukke på en ting over og over, ikke? Jo, ja. Gemmeligt kød dernede. Ha, ha, ha.